Hej alle sammen, og velkommen til. I dag skal vi lave sådan nogle små beats her. Jeg skal lige have smidt på min iPad her, 2 sekunder. I dag skal vi lave sådan nogle små. Yes, alt er vel. Godt. Nu skal I se her. Jeg er i et design team for Louise Heinzel. Og der viste hun på et tidspunkt, hvordan man skulle lave de her beats til en af de andre, der er på teamet. Jeg så bare, at de lå på hendes bord, og så tænkte jeg, okay, hvis hun kan, så kan jeg også godt. Så derfor vil jeg simpelthen bare hoppe ud i det, og så vise, hvordan man laver dem her. Det her, det er fra hendes eget kit, digitale kit, for Alice i Eventyrland, der har jeg brugt noget af hendes papir, der er printet ud på ganske almindelige kopipapir. Der er ikke noget der. Jeg har prøvet klar lak på. Nejlak. Og så har jeg taget noget lidt tykkere karton. Og de blev rigtig, rigtig tykke, kan I se. Altså det er jo en ordentlig mobbedreng, den her. Og dem her, der har jeg taget noget ganske almindeligt hvidt karton. Og puttet noget lilla lak på. Og her der har jeg puttet noget glimmer-glimmer-lak. Den er desværre lige løbet tør for, det er rigtig øv, fordi jeg synes bare, at den var så fed. Og så er der dem her også, hvor det er fra Louise Heinzels kit. Men der har jeg så brugt en glimmer-nejlak igen her. Undskyld. Og så har jeg lavet sådan en fin en her. Sådan en, der kan hænge min lille lås på. Man kan også bare vælge, at det skal være en lille ring deroppe i toppen, så man kan proppe den på et eller andet sted. Men der er så nogle forskellige charms og lidt forskellige perler og ståltråd og alt muligt her. Som også her, der har jeg proppet noget ståltråd rundt om her med et par små perler. Og det her, det er noget garn, jeg har lige købt. Vi har sådan en lækker garnbutik liggende herovre, bagved. Så der var jeg lige inde og køre det, også det her. Og det får så også lidt vidt. Og her der har jeg også lavet en til, hvor det er, at det er med en lås op i toppen. Et par perler, så har jeg lige prøvet en charm på herop. Og her der har jeg så brugt en stor hvid, ligesom den her, men bare i hvid. Og så var den bare helt glat. Der prøvede jeg noget blonde på og noget stoltråd. Også et par perler, lidt smykker og nogle charms. Og så kørte jeg det her op igennem her og bandt det her oppe. Og det kan jo bare hænge sådan her. Så hvis vi starter i det små her. Og det skal jo være billigt. Så derfor tænker jeg, at vi kan tage et eller andet fra. For det her blad her, det kan jeg over på Netto af. Det er gratis. Så jeg tænker bare, at vi tager et eller andet. Det her, det er ganske udmærket. Hov. Så tager vi den der. Så folder vi dem lige et par gange. Så vi har lige en guideline, vi lige kan klæbe efter. Det behøver ikke at være præcis eller noget som helst. Det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have dem. Man vil have dem tykke, tynde, flossede, ikke flossede. Sådan der. Jeg tror, jeg tager de her til at starte med. Du kan selvfølgelig også bare vælge at bruge din skærmaskine til lige at skære af. Og ja, forresten, den her, den kommer fra et sugerør. Og der har jeg klippet nogle sugerør ned i nogle mindre stykker her. Jeg tænker også, vi skal prøve. Så det ikke kun er dem her, men også er sugerør.
Undskyld, jeg skulle lige have tomme kaffe. Skal vi også prøve lige at tage en, der er lidt større måske. Og som I alle sammen ved, så kan jeg ikke finde noget at klippe lige. Jeg er blevet bedre til det, men jeg kan stadigvæk ikke. Sådan der. Så har vi lige et par stykker, vi kan gå med. Så har jeg købt sådan nogle fine pinde her over på Netto af. Til en, hvad koster det, 20 kroner. Så tager jeg sådan nogle her. Der er fire stykker, så vi tager bare fire. Og så tager jeg en svamp, så de kan lige komme op og stå her og tørre bagefter. Det første vi gør, det er, at vi tager den her på vores pind her. Jeg tager noget bogbinderlim. Bogbinderlim er rigtig godt til papir. Papir mod papir. Jeg vikler den her på her, og bøjer kanten lidt ned. Sådan der, hov. Sådan der. Og så limer jeg her. Hvis den altså gider. Den er begyndt at strække lidt en gang imellem. Så er det snart på tide, at vi skifter den ud. Og så er det ellers bare at rulle derudad. Jeg kan godt lide at proppe lidt ekstra lim opad her. Og hvis man nu godt vil have det lige, så skal man selvfølgelig sørge for, at det sidder snorligt. Men jeg ved, at jeg ikke har klippet lige, så... Men jeg ruller den skævt op, kan jeg se. Jeg tager bare lige lidt ned og ruller op igen. Ja, der er en lille smule. Men man skal ikke være nervøs for, hvis der er kanterne, de ikke matcher eller noget. Fordi det er lige til at tage en saks bagefter og lige klippe af. Det er ikke værre end det. Eller du kan tage en fil, eller du kan tage noget sandpapir og lige krasse det overskydende af. Det er helt op til dig, hvordan du gerne vil gøre det. Og hvilken finish du også godt vil have. Som I kan se her, så kommer der forskellige farver, og det kan jeg godt lide. Selvom jeg måske ikke lægger noget af det til, men det er jo lige meget. Der er stadigvæk ikke nogen, der kan se, at det er fra det her blad af, udover alle jer, der følger mig, og lige kigger med på filmen her. Sådan der. Sådan der. Så er vi lige ved at være ved vejs ende med den første. Sådan der. Sørg lige for, at der sidder et ordentligt lag lim på her, så enden bliver lukket helt tæt. Og så kører jeg bare lige en finger hen over lukningen her, for at være sikker på, at jeg har fået det hele med. Sådan der. Og så sætter jeg den op her. Så kan den lige få lov til at stå og tørre lidt her. Så tager vi så den næste. Der tager vi en lille en, tror jeg. Undskyld. Kan vi ikke tage den med de her farver her? Så tror jeg, tager den der af. Sådan der. Så kører vi den her vej her. Hvis man er i tvivl, så kan man også altid lige gøre sådan her. For at se, om det matcher. Men jeg mæser lige kanten ned igen. Putter lige lim ind under. Ovenpå. Og så er det ellers bare trillet ud af.
Men bare se, det er nemt nok. Det er mere det der med at sætte sig lige ned og lave dem. Det kan godt tage lidt tid, når det er, man også godt vil lave sådan noget her for eksempel. Men når man bare gerne vil lave de der beads der, det er jo perler, jamen så synes jeg, det er en ok tid, fordi de bliver pæne, synes jeg. Hvis man ikke kan lide dem, så er det klart, så skal man da heller ikke lave dem. Sådan er det jo. Sådan. Så har vi sådan en træeffekt her. Det ser rigtig godt ud. Sådan der. Vi tager også lige kanten her. Lige tager ned her. Sådan. Den sætter vi lige op der. Så tager vi lige mine to neglelakker, jeg har. Jeg har en klar og en glimmer her. Jeg putter den klare på den, vi lige har lavet. Men jeg piller lige den her af først. Fordi jeg vil gerne have, at mine ender er nogenlunde lige. Så jeg klipper bare lige over her. Sådan der. Oh. Og den er helt inde. Sådan der. Og så sørger jeg lige for, at den er rundt igen. Sådan der. Så. Og så er jeg så et klar lak. Og så kører jeg bare ned sådan her. Ikke sådan her, men bare ned. Op og ned, så de dækker hinanden. Eller flyder ud i hinanden. Og godt med neglelak, der hvor lukningen er. Åh, der fik jeg lige lidt for meget her. Pyt, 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 pyt. Og det tager jo lidt tid at lige tørre. Sådan der. Jo, sådan. Så sætter vi lige den op. Så tager vi den anden her, der klipper vi også lige. Kanter. Sådan der. Lad os se, hvor langt ind den her den går. Den går ikke så langt ind. Så. Den har lige en streg, hvor der er lidt farve på. Men det gør ikke noget. Vi ryster lige neglelakken her. Det er ikke så slemt med den klar. Den er jo bare klar. Hov, vi skal lige have den her på. Sådan der. Og igen, så tager man bare og kører den her vej her. Hvor man så er sikker på, at man får det ud over det hele. Og får ikke at proppe for meget på. Det skal jo ikke være et kæmpe tyk lag. Det er jo ikke ligesom, når negle skal have to gange eller tre gange, eller hvor meget I putter på. Men bare lige en enkelt gang. Det gør heller ikke noget, der er noget af det, der titter lidt frem. Det gør ikke spor. Sådan der. Så bare se her. Det er flot, ikke? Og den anden her, den er jo helt blank nu. Så er der lige en grøn streg ned også her. Det er flot. Sådan der. Man kan også vælge at tage... Man kan også vælge at tage noget... ganske almindeligt hvidt papir her og rive i stykker. Eller hvis det er, at du har lavet en fejl med noget kopipapir, så brug det. Brug det endelig. Der er jo ikke nogen, der siger, at det skal være designerpapir eller noget i den stil der. Det kan være sådan noget, der er gratis eller noget. Fra en avis for eksempel. Undskyld. Eller fra en reklame eller whatsoever. Det kan være hvad som helst. Nå, nu skal vi så gøre op med, hvad for nogle ender vi gerne vil have med det der. Jeg skal lige have fundet mine...
dutter frem her. Jeg har lige fjernet nogle avisdutter. Og hvor har jeg dem henne? Nå, de står her. De står her. Her. Og der bruger jeg sådan nogle ganske almindelige eyelets. Og nu tror jeg, at jeg laver en i guld og en i sølv. Så vi tager dem her. Guld og en i sølv her. Skal vi lige se med sugerørene. Dem skal vi næsten også lige lave en med. De ryger igennem. Så skal vi have nogen, der er lidt større. Det tror jeg også, jeg har. Jeg har nogle lige her. I alle mulige afskygninger. Man kan tage stjerner, man kan tage hvad som helst. Kan vi se, om den her fungerer? Det gør den lige noget. Ej, det. Ej, kan jeg finde en til? Det kunne være lidt fedt. Det var ikke sådan en. Ej, var det den sidste, jeg havde? Ej, der ligger en her. Den må vi have. Kom så, kom så, kom så. Det gider ikke ud. Kom nu. Der var du. Var det ikke samme farve? Nej, det var det ikke. Var det typisk. Den her samme farve, tror jeg. Den der. Nej, nej, den er samme farve som den her. Så piller vi bare dem her i. Sådan der. De skal slet ikke skille sig ud. Men de er udmærket godt hertil. Så det er fint. Godt. I lyserød skal vi lige tage en til. Så har vi en guld, en sølv, en lyserød. Hvad med en blå? Der er blå stjerne her, og blå stjerne her. Og de er samme farve. Godt, så tager vi dem. Så laver vi 4 styks. Og når man er i gang med at lave for eksempel en, så kan man lige så godt lave et par stykker ad gangen. Fordi processen, den er lidt lang, hvis du skal sidde med kun med en ad gangen. Så lav endelig et par stykker ad gangen. Jeg gjorde det, at jeg tog et helt A4-papir, skar dem alle sammen op, og så fik jeg jo alle dem her ud af det. Alle dem her, bare ud af et A4-papir. Og bare se, de har jo nogle forskellige størrelser og forme og ja, alle mulige sjove nogle. Jeg kan også lige hurtigt vise en anden en, sådan lige kan gøre, og da man har de her to længder her. Skal jeg bare se her, er den her tyndere? Den er lidt tyndere. Skal jeg bare se. Nu tager vi bare lige lidt her. Kører op på en pind. Åh, her der bliver lidt snotter, kan jeg høre nu. Her. Lige på. Der var lige kommet en lille dut på her. Okay, bare lige se her. Bare for at vise, man kan også lave dem i i forskellige slags former, hvis man vil det. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser jo. Når jeg triller op skævt. Det kan vi ikke have. Det kan godt være, at der lige kommer sådan en sjov bukning inde under her, men det er lige til at rulle væk. Det gør ikke det helt vilde. Og nu har jeg jo heller ikke klippet helt snorlige jo. Åh, jeg er så dårlig til at klippe lige. Men jeg synes, at jeg er blevet lidt bedre, når det er det med kort og sådan noget, så det er jo godt nok. Og så tager vi også bare lige halvdelen her. Vi putter lige en kladim ind under her. Vi lægger den her lige ind under kanten her. Kan I se, der den der kant der? Så vi får en overlapning.
Sådan der. Og så putter vi lige også lim ovenpå her. Sådan. Og så kører vi det lidt ned. For at få den lukket. Og den her sat rigtig, rigtig skævt på. Nå, skidt pyt med det. Vi tager det som udfordring. Det er ikke det, man skal gøre. Sådan. Jeg prøver at se, om jeg kan rulle det op. Nogenlunde lige. Der kan man holde igen med papiret, og så trække, altså trække den her vej, samtidig med, at du trækker den anden vej, og du drejer rundt sammen til, så burde du kunne gøre det lige. Men nu gør jeg det også meget hurtigt eller langsomt, eller ja. Lad os se, man holder lige fast her og drejer rundt. Så kan man nogenlunde justere selv, hvor du skal ligge henne. Og ikke helt ud til kanten, fordi vi skal have en overlapning igen. Sådan der. Der tager vi også bare lige kun noget. Og igen, vi putter noget op på overbrown her. Og noget hernede. Så vi lige kan overlappe hinanden her. Sådan der. Og vi kører den her ned. Sådan. Men så hele tiden for, at du kører den samme vej. Det skaber mere... Ja. At det er mere ensformet. Eller hvad man kan sige. Det er mere... Ja, jeg ved ikke, hvad man kan sige. Jeg kører det bare samme vej, fordi jeg synes, det er bedre for mig. Nu putter jeg jo altså også utrolig meget lim på. Det behøver man altså ikke. Man kan godt dreje den rundt nogle gange, og så først putte lim på. Det er helt op til dig, hvornår og hvordan du vil putte lim på. Nu er der ikke særlig meget mellemrum fra den der til den der. Så jeg tænker måske, at vi lige skal klippe noget af den store, så den har sådan lidt mere symmetrisk. Er det ikke det? Jeg kan slet ikke se den anden dernede. Jeg bliver nødt til lige at trække fra her igen. Sådan der. Det kan godt være lidt svært engang imellem. Sådan der. Og lige lidt ekstra lim herindunder. Sådan. Så bare se, nu har vi tre. En der, en der, en der. Vi kan lige pille den af. Og så klipper vi bare lige en lille smule af ud af siderne. Ikke så meget, men bare lige en lille smule. Bare lige sådan, så vi har lidt på hver sin side stadigvæk. Sådan der. Så ligner det mere sådan en rigtig perle. Putter vi den på her, så putter jeg lige noget klar lak på den også. Sådan der, hov. Skal jeg dreje den om. Her der er det meget vigtigt, at man også får ned igennem alle revner her. Fordi de netop skal hænge sammen. Åh, den triller selv nu. Så vender jeg den lige om her. Og lige holder. Det kan også godt være, at det ser ud til, at det bliver sådan noget klumpet noget, men det gør altså ikke noget. Det bliver rigtig pænt til sidst, når det er helt tørt. Og man skal altså lige give sig tid til, at det skal altså tørre. Det nytter ikke noget, at du sidder og putter det her på, og så tænker jeg, så 2 sekunder efter, så kan vi bare gå i gang. Fordi nej, det kan man ikke. Det er stadig vådt. Eller klæbrigt, eller hvad man skal sige.
Men hvis man gerne vil have, at det skal være totalt jævnt, så skal man lægge et lille lag af gangen og lade det tørre. Læg et lille lag på af gangen og lade det tørre. Så får du en pæn overflade. Men når man gør sådan her, så er der måske nok lidt knubrede ting eller noget rundt omkring her. Men det tager ikke så tungt. Nå, den sætter jeg lige op på min holder her. Og det er jo en ganske almindelig grydesvamp. Sådan der. Jeg skal lige have min dut på den her. Jeg tager lige dem her herop. Dem skal vi også lige i gang med. Og så fik jeg det. Se, det blev helt fedtet allerede. Det er typisk mig. Ej, hvor bliver jeg tør i munden i dag. Det er da helt vildt. Jeg skal lige have en tår med kaffe igen. Her. Nå, det var dem. Så kan vi gå i gang med dem her. Og der vil jeg godt have noget stof på og noget tråd og alt muligt. Jeg har lidt fra min røde kjole her, min underkjole. Der kan vi jo tage lidt derfra. Og så tænker jeg også på, at vi kan lave sådan nogle lidt lange nogen på den. Så vi gør det, at vi lige klipper ned her, og så river vi. Sådan der. Og det gør vi lige en gang til. Men det er kun for at få de der lidt flossede kanter. Det var bare de der pinde der, jeg sad med lige før. Det var dem, der faldt ned. Det gør ikke så meget. Sådan der. Kom op, lille mand. Der var sgu langt ned. Ja, sådan. Ja, så skal man så vælge om hvordan man gerne vil have det siddet ned på. Og jeg tænker bare, at vi putter en klat lim ned her. Der bruger jeg så min Fabri-Tac. I kan bruge hvilken som helst anden lim, der kan klare med stof. Jeg kører bare lige en enkelt streg ned her til at starte med. Og lægger jeg lige min stof på her. Og så starter jeg bare lige med at køre den rundt. Sådan her. Lidt for skudt, ligesom sugerød her. Oho, skal jeg finde noget. Sådan der. Så vi har den sådan lidt på skrå. Så kan man så vælge at stoppe her. Eller du kan vælge lige at lave nogle sjove ting og sager på den. Så jeg putter lige en klat lim nedad igen. Ej, de der strenge der, de er så irriterende. Nu har jeg bare sådan på min finger. Nå, byt. Jeg kan godt lide, at man lige drejer den rundt sådan her. To gange her. Og lægger den over. Sådan der. Og så lægger jeg lige en klat lim her igen. Sådan der. Så drejer vi den rundt igen to gange. Og når man drejer den rundt to gange, så tager man den over. Sådan der. Så får den nogle sjove dutter på her. Nu skal vi lige være sikre på, at den her den går helt op til her. Sådan der. Ellers så klipper vi bare noget af derovre. Det betyder ikke det helt vilde. Og nu har jeg noget lim på her. Så drejer vi bare. Nu har jeg fået det der lim på fingeren her. Det er en ulempe ved det der lim der. Det sætter sig, og det er så svært at få af.
Medmindre du står ind under varmt vand. Men det har jeg ikke lige her. Drej igen to gange. Det er lige meget, om du drejer den ene vej eller den anden vej. Man kan gøre det lige sådan, som man gerne vil have den. Der er så fundet sådan nogle sjove kanter på her. Det synes jeg, det er lidt fedt. Ej, den næse her, det var da utroligt. Næsen er til at stoppe, og jeg er tør i min mund, og det hele, det går sgu godt her bare. Sådan der. Og sådan der, lige op her. Gør med lige på der, og så klipper jeg lige her. Uden at klippe mine egne fingre, selvfølgelig. Jeg skal lige tilbage her, der. Oj. Sådan der. Der var ikke nok lige på, kunne jeg se. Jeg prøver igen. Det nytter heller ikke at putte neglelak på. Og så sidde og lege med den her, fordi prøv at se her. Den trækker simpelthen al neglelakken af. Det er lidt noget øv, men sådan er det. Sådan der. Klipper den her lidt op. Sådan. Ja, giv det væk. Ah, kom nu af. De der små tråde der, de sidder bare fast på fingrene. Nå, det vil jeg simpelthen ikke af. Det må ligge der så. Så lægger vi lige den her over. Det tørre herover. Så tager vi så den næste. Og så tænker jeg, der kan man proppe noget blonde ud over. Så vi kan lave egentlig ikke helt hvid. Den her lidt cremede hvid her. Så det jeg gør, det er, at jeg laver en lang en her. Sådan der. Og så klipper jeg de to streger af. Sådan her. Det bliver en lille forlænget kaffepause i dag, kan jeg se. Der er gået over en halv time allerede. Men I kan se, det er noget, der tager tid. Det er det altså. Det er ikke noget, du bare lige kan sætte ned og så bare sige dyt. Med mindre selvfølgelig, man gør med den første del, som jeg lavede. Og de er jo snart færdige. Jeg skal have proppet nogle dutter på, så de kan ligge tørre. Og så er de ellers klar til brug. Jeg tror vist ikke lige, at vi kan kalde det her helt for en kaffepausefilm, men pyt med det. Så kan du så vælge igen at lige proppe bare et tyndt lag på her. Og det tror jeg godt, jeg vil have. Så jeg tager lige noget lim på her. Sådan der. Giver den det ind under her. Og så er det bare med at trække rigtig stramt igennem her. Sådan der, vi skal lige have lim hernede. Sådan. Der. Og så klipper vi bare det her af. Vi klipper lige lidt skævt her.
Ja, jeg skal lige hurtigt have noget af det her af fra mine tommelfinger. Men skal den her lige tørre? Sådan der. Så har jeg også nogle små fine perler her. Jeg skal lige se, om det er dem, der er hul i. Det er der. Og så tænker jeg, at vi måske kan få sådan en her med i bunden. På den ene af dem. Og så tænker jeg på de lyserøde der. Eller på den lyserøde, der skal der nogle gear på. Nogle fine perler her. Og så tager vi lidt blå på. Der er forskellige størrelser. Eller hvad? Nej, ikke den lyserøde. Jeg får lige den blå her. Vi tager lige et par stykker her. Sådan der. Nej, de lyserøde er ens. Lad mig så lige se her. Så har jeg nogle små lyseblå perler. De passer ikke lige den farve der, nej. Så kan vi tage nogle grå nogle, der tager. Nej, vi tager bare dem der. Dem tager vi bare. Jeg ser de helt små. Nej, de bliver for små. Sådan. Så. Og så har jeg også fundet lidt, lidt forskelligt frem. Nu var der sådan en lille guldbørge her på. Så tager jeg også noget guld der. Og den der, den tager vi så med de der. Der herovre. Jeg putter dem lige deroppe i, sådan, så det ligger sammen. Jeg har lidt sølv her, jeg har lidt sølv her. Jeg tror, jeg laver den her sølv her. Sådan der. Så tager vi den her. Med noget lyserød, tror jeg. Og der er ikke, det er hvidt. Vi tager lyserød. Sådan der. Og den her tager vi så med det blå. Sådan der. Så har vi lavet lidt her. Lidt forarbejde, mens det lige står tørre. Den ligger her tørre. Og de andre her kan vi godt bare lige pakke væk her. Jeg har sådan en fin en her liggende. Jeg har faktisk også lavet noget på min design team projekt. Der laver jeg også en junk journal. Men den vil jeg ikke vise nu, på grund af, at den skal vises med mit projekt. Sådan der. Så har vi sådan lidt forskelligt her at lege med her. Den her tror jeg lige, vi putter en dut på. Skulle vi ikke tage den blå på den her, lidt rå-agtigt noget. Sådan der. Nogenlunde tør. Det var, vi lige skal proppe det her på først, så det også lige kan ligge og tørre lidt. Så bare en lille dut. Sådan der. Det kan være, at vi også kunne gøre det hele vejen ned her. Sådan. Og så er det så bare at dreje rundt. Jeg har nogen på den anden side her. Kom lige tilbage her, lille ven. Jeg tror, vi kører op og ned to gange. Og der kører jeg også en lidt stramt i det her. Sådan der. Den lige om her og prøver lige på her. Sådan der. Og så kører vi det bare stille og roligt op her. Så vi får dækket det hele. Undskyld, jeg lige kom ud af skærmen her.
lige det her af. Og det kan vi så bruge til noget andet på et andet tidspunkt. Sådan der. I må også meget undskylde, at jeg har ikke fået lavet noget så mange kaffepausefilm her i sidste uge, eller i den her uge her. Men der kom lige noget op, der lige skulle ordnes. Og sådan er det jo. Sådan der. Jeg skal lige have sætter så der sådan nogle her. Det er altså vigtigt at få dem af rimelig hurtigt, fordi ellers ødelægger det altså dit hud. Så prøv så vidt det muligt at få lim af fingrene med det samme. Selvom det er lidt svært, når man sidder her og filmer. Nå. Sådan der. Skål i kaffe. Godt. Så får den her lige lov til at ligge og tørre lidt herover på siden. Vi tager den her. Vi skal lige have fjernet alle de her snore her. Fordi de er ikke så pæne. Sådan der. Og så kan man lige fornemme noget af det der, det er ikke så godt. Nå, skidt pyt med det. Vi putter den der dut på, og så er det sådan. Og det er noget af det her, der jeg tænkte, vi skulle bruge til det blå her. Så vil jeg lægge den lige herop. Der er lidt af hvert at vælge imellem. Sådan der. Og så har vi så nogle her, vi kan putte på, eller også den blå der. Så tror jeg, vi tager de sorte i stedet for. Ja. Vi har også en sølvkasse. Og jeg har også sådan nogle her, som jeg har fået af Hanne. Jeg lige har fået nogle her. Jeg tænker måske nogle af dem her, kunne man måske godt bruge til nogle af alle de der projekter her. Eller nogle af de store. Bare i den der bowling halløj. Sådan der. Ja. Au. Sådan der. Så har jeg en stor kasse her. Så sætter vi lige herude. Så der har jeg både guld og sølv nede i. Så lige åbner den op sådan her. Sæt den herude. Sådan der. Så er det lidt nemmere at gå til. Og så har jeg nogle låse her. Jeg har vist kun i guld. Jeg synes bare, at jeg havde fået nogle af Heidi også, men det har jeg nok ikke fået med i. Det tror jeg ikke, jeg har. Det ser ikke sådan ud i hvert fald. Nej, det har jeg nok ikke. Jeg slikker lige heroppe i, måske. Lige prøve at kigge. Nej. Nå, pyt med det. Det bliver bare guldlukninger. Det gør heller ikke noget. Sådan der. Så tager vi noget stoltråd, og det har jeg liggende lige her. Sådan noget her. Men når nu vi skal have en guld
lukning, så tror jeg faktisk, vi tager... Nej, vi tager den her. Fordi så tager vi de sorte halvøjer bagefter. De sorte ringe. Kan lige det her væk her. Og jeg har lidt værktøj liggende herude i siden. Jeg tager en, der er lidt lang. Sådan der. Hov, der vælger jeg lige det hele her. Og så tager vi noget sølv her. Den har jeg ikke i sort, vel? Nej, det har jeg ikke. Jeg har den grøn. Det gider jeg ikke. Vi tager lige noget sølv her. Og så tænker jeg, at vi skal proppe nogle perler ned over her. Så vi starter med at putte den her ned i her. Det var en lille bukning. Vi putter lige lidt lim på den her. Ikke ned i, men på den her. Oj. Den drøber lige om lidt. Sådan der. Så holder vi den her. Jeg klipper lige et godt stykke af her. Det gør ikke så meget. Så skal den fungere som vores nål, den her. Så vi tager ned i her. Hov, kom så. En. Kom nu. Og der var en. Sådan der. Så kører vi den hele vejen ned. Kører den lidt længere ned end der, hvor hakket er. Hov, nu var den op. Sådan der. Lige her. Det gør jeg ikke så meget, fordi der kommer den der blå dut ovenpå her. Den skal nok holde. Streger jeg lige en lille smule her. Bare lidt. Lige sætter en finger på. Og så tager jeg lige et par perler på igen. Og ned igen. Sætter vi den fast her. Kører rundt igen. Sætter en finger. Og nu har jeg sat det her sådan lidt skævt på. Så tænker jeg, så skal det selvfølgelig også være skævt putte på med de her små perler. Ligesom noget her. Drejer rundt igen, så den fjer. Sådan der. Men som I kan se, så kan det altså godt se rigtig, rigtig lang tid det her. Men det er bare et spørgsmål om at sidde og hygge sig med det jo. Fordi det er så meget hyggeligt at sidde og lave. Jeg var over hos Heidi her i mandags, og der blev vi også pænt enige om, at vi skulle prøve noget nyt, så der viste jeg hende det her. Og det tror jeg da bestemt også, hun er blevet bidt af. Jeg tager lige en lang dut her. Kører op her. Og er klar til at bukke ned. Der, vi skal lige have noget lim på. Og den kører vi ned her. Hvad jeg gør. Yes. Jeg undskylder altså min meget tunge vejrtrækning. Men som sagt, så er min næse blevet tilstoppet. Og jeg er tør i munden og det hele. Det er altså godt lige at tage et eller andet, der er lige lidt spidst, og så lige få det ned i der. Og det samme gør vi selvfølgelig lige her også. Så skubber den godt ind under. Og helt lidt. Helt op af kanten her. Sådan der. Så putter vi en blå på her. Og en blå ned i den anden ende. Så her der putter jeg. Hov. Der sidder lige en dut på, den skal man lige selvfølgelig huske at fjerne. Jeg skal lige have den her med min finger her. To, så jeg godt der. Så svært, at man ikke lige havde den anden finger med her. Så det kører vi kun på kanten her. Ikke ned i, men kun på kanten.
fordi den her, den trækker det automatisk med ned. Når du så lige har sat den på, så har du igen noget spids ned her, og lige sørge for, at limen ikke sidder i vejen for selve hullet. Og hvorfor? Det er jo fordi, vi skal have noget ned igennem her, så vi kan lave de her flotte, og hvad er det nu, de bliver kaldt for? Tesla, tror jeg nok det var. Og igen, ned med den. Mask godt ned på. Og lige tage den her spidsebørge her. Vi sørger for, at det er væk for åbningen, så vi kan køre noget af ned igennem. Sådan der. Så har vi allerede nu en lille fin en her. Kan I se det? Sådan der. Så kan man gøre det, at man tager... Jeg skal lige finde det. Jeg har jo som sagt været over ved min garndame. Og købe de forskellige garn her, kan I nok se. Den der tænker jeg, vi skulle have på der. Sådan der. Nej, det var ikke den. Det var den anden. Det var den der. Nå, pyt. Pyt. Og den tænker jeg bare, at vi putter på sådan bare lige hen over her. Ikke det helt vilde eller noget. Bare sådan der. Og så putter vi lige en klat lim herned. Sådan der. Og vi tager lige en lille saks. Og klipper af i hov. Det er ikke. Klipper af her. Og det her, det hedder... Top Modish Aktuel, eller sådan noget. Det var da et godt spørgsmål, hvad det hedder. Nå, det ser sådan her ud her i hvert fald. Jeg har eftersøgt det hos vores hobbybutikker, fordi jeg vil jo selvfølgelig godt støtte vores hobbybutikker. Men der var ikke nogen af dem, der kunne skaffe det hjem. Og de vidste ikke lige helt, hvor de skulle kigge. Så jeg tænkte med mig selv, hvorfor går jeg så ikke ind til vores garndame? Altså, vi har jo en garnforretning her i Gørlev. Så kan vi lige så godt gøre det. Og jeg gik ind og fortalte hende, hvad det var, jeg godt ville have. Så siger hun, jamen den har vi da en hel reol med. Kom her. Og så har hun det i alle mulige afskygninger, og i farver, og størrelser, og hold nu op. Og der var bare så mange lækre ting derinde. Så der skal jeg ind igen. Så ser den sådan her ud nu. Det er meget sjovt. Så skal vi så begynde at have den samlet lidt sammen. Jeg tror bare, at jeg nøjes med at lave den her ene i dag. Men I kan i hvert fald se, hvordan det gøres jo. Sådan der. Det bliver en lidt lang film. Så tager vi den her og kører ned igennem. Sådan der. Lad den være sådan nogenlunde på midten. Så er det for, at det hele det er godt nede her. Og så tænker jeg måske, man kan sætte sådan nogle her udenpå. Det kunne man godt. Det kan vi også på den anden side. Og så er det nu, vi skal begynde at tænke på, hvad skal være vores top. Fordi vores top, der skal jo den her på her. Og vi skal have... måske ikke så mange ting på op i toppen. Men lad os nu lige se her. Når vi lige putter den der på, så kan vi måske putte en lang en på. Måske en kort en. Oh.
Det er det med at få den ind i hullet her, fordi den er så skæv herude. Nej, det ser ikke godt ud. Vi tager lige dem der væk. Vi tager lige en stor perle. En lille mellemperle. Ja, og en lille perle. Nej, der har jeg jo de der skæber så her. Har vi ikke også dem her? Pop, pop, pop. Det er måske bare sådan nogle her. Vi tager sådan nogle her og putter på. Ja, det er kun ringen, jeg har dernede i. Så er de her små nogle her. Kom så. Sådan der på. Jeg tror også, at jeg tager sådan en mellemkugle på hernede. Og sådan en der, dem skal vi også lige putte på der. Sådan der. Se, det begynder allerede at se flot ud, ikke? Det ligner næsten også bare et armbånd. Og så tænker jeg den lille her. Måske, vi skal nok lige have klippet den der dut af her. Det gør vi lige. Sådan der. Så kan vi nok bedre få den ind i. Yes, sådan der. Og så tænker jeg, så skal der ikke være mere oppe i toppen. Vi kan måske lige proppe en charm på. Nej, vil du være? Vi gemmer lige de der guldlukninger her, så prøver vi den her i stedet for, fordi det er også lidt mørktagtigt i det. Så tænker jeg, vi kan måske godt putte dem her på alligevel. Oppe i toppen. Lad os lige se. Nej, det synes jeg ikke. De skal slet ikke være der. Nå, det er lige meget. Jeg bukker lige her, så vi ikke tager alle de her ting her undervejs. Sådan der. Så skal vi lige have lavet toppen her. Og der har jeg sådan en rund en her. Den er desværre ikke helt rund. Jeg har været ude og kigge efter den, men jeg kan simpelthen ikke finde den. Så er den bare ned her. Vi skal godt op her. Og så drejer lige den der rundt. Jeg kan selvfølgelig lige have rettet den her op. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Jeg har desværre ikke de rigtige smykkeværktøjer, men sådan er det. Det vil den ikke. Nu vil jeg have den her på igen. Sådan her. Prøv lige en gang til. Det vil den simpelthen ikke, den her. Så drejer vi bare den her rundt, jeg lige lavede. Det er mig, der bestemmer. Oh, ja. Sådan der. Så bliver den sådan nogenlunde. Ikke så fin, men den er okay. Det kan bruges. Skal vi se, hvor højt vi kan få den her op. Og vi kan ikke få den helt op, kan jeg se. Det er bare lidt øv. Måske nu. Det er jo bare at trykke den flad, altså. Det er bare sådan, så den kommer nogenlunde op og beskytter, tænker jeg. Jeg tror, den er fint der. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have
en dut. Måske en stor perle her. Det skulle måske have her i stedet for. Upti. Det hele det triller nu. Sådan der. Den der. Den der. Og lad os se om vi kan lige finde en mere. Af de der sjove nogen der. Hold da, der er allerede gået en time. Det gik stærkt. Sådan der. Der. Se hvor fint den så er nu. Det begynder at ligne noget, ikke? Og så tænker jeg, at vi skal have en... Nej, vi tager nogle af dem her på. Fire på, tror jeg. Fordi så kan vi lave lukningen med dem. Så tager vi lige lidt op her. Lave lukningen ind her. Og strege rundt herinde i. Altså nede under dem her, så lige mellem den og dem. Det er lidt svært med de bare næver her, når man ikke har det rigtige værktøj. Jeg klipper lige den lange af her. Fordi nu skal vi lige have fat i den her lille en her. Og dreje med ind over. Så de kan fat på de der perler der, tror jeg, på en eller anden måde. Hvis man kan. Prøv der. Og så har jeg fat den lille her. Og drejer mig rundt. Det kunne man ikke. Så tror jeg bare, vi tager den her. Hvis man bare drejer den her. Sådan der. Så. Og så er det bare at putte den her på. Så tænker jeg bare, at vi sætter den på den her. Fordi sætter man den på her, så bliver den alt for lang. Så vi åbner den op her. Og nu er de her ringe her, de er blevet lavet til, at man kan trække ud i dem. Altså ud sådan her. Sådan der. De er ikke lavet til, at man skal dreje i dem, fordi så bliver de hurtigt... forkerte det og var altid noget at kigge på. Jeg tror også, vi prøver en charm på her foran. Lad os lige se, der er en lille firkløver her måske. Den kan vi putte på. Sådan der. Så var der ikke mere lige der. Og så lukker man bare sammen igen her. Sådan der. Sørg for, at de sidder over på hinanden. Og lige klemmer lidt. Sådan der. Så. Har vi en fin lille lukning med en fyrkløver. Og hernede. Finder vi dem her.
sådan der. Der tager vi lige et par sorte ringe her. Der er lige forskellige størrelser. Næh, ved I hvad? Vi kan tage den her. Vi tager da den her. Så kommer den jo også til at matche lukningen deroppe, så det er jo fint. Sådan der. Så kan vi putte en... Ikke nøglen, nej. Putte låsen og en... Låsen op igen her. En lille nøgle med et hjerte indeni. Sådan en der. Vi skal også lige have den på her jo. Altså. Der var vi lige ved at lave en fejl. Men nu skal vi lige have den her til at sidde rigtigt. Den går ned sådan her. Så vi skal have den ind her. Hvad med at dreje? Den drejer. Så kan man synge julene på bussen. Drejer rundt, rundt, rundt. Jeg kan simpelthen ikke få noget derinde i. Det var utroligt. Det skal vi. Det var utroligt. Prøv lige at proppe den her ned igennem her. Måske hjælpe det. Yes, der var den. Sådan der. Kan de have fat? Jeg lægger ned her. Dem sammen her. Og her. Så har vi den her. Ho. Den er røget af. Hvorfor er den røget af? Nu skal vi lige have den her til at vende rigtigt. Den her vej. Jeg har ikke fået den lukket ordentligt heroppe. Hvad vi har nu. Sådan der. Ja, så. Og så hænger vi lige. Den er måske nok lige stor nok, den der dims der. Skal vi se noget på en af de andre her? Nej, det kan vi ikke. Det gør ikke noget. Ved du hvad, vi tager bare beholder den på. Og så kan vi putte, hvad kan vi putte på? Lad mig se. Måske en af de der små ringe hernede. Nej, det vil se dumt ud. Jeg har slet ikke nogen små dimser, jeg kan putte på. Nå, det var ikke så godt. Hvad kan vi putte på? Nej. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg lader den være sådan her. Det gør jo ikke noget, der sidder lidt kede i. Og så skal vi tage den ene fra. Skal jeg tage låsen fra, og så proppe den ned under. Nu skal jeg lige bokse med at få den her på. Måske kan
bare gøre sådan her. Og lige tage kæden af. Det kunne jeg. Sådan der. Så er den fin. Så kan man jo altid gøre det, at man kan proppe noget, nogle af de her lange på her. Hov, den sad fast. Nogle af de her lange på hernede for neden, hvis man har lyst til det. Men nu synes jeg, at den her er blevet lang nok, og den er blevet rigtig, rigtig pæn. Så jeg tror, at vi lader den være der. Men som sagt, så kan man jo bruge alle verdens ting og sager her, som I kan se her. Og perler, og lave alt muligt sjovt med det, og så videre. Men vi fik da lavet en, og det er jeg da rigtig glad for. Og princippet er fuldstændig det samme med den her. Der vil jeg nok bare ikke proppe alt det her ud over, men lad den være sådan her, og putte nogle perler på, der passer til. Måske noget sølv, eller måske noget guld. Det er jo helt op til jer, hvordan man gerne vil have det. Men nu har vi i hvert fald lavet et par beads. Og en af de der Tesla, eller hvad de hedder. Jeg er ikke sikker på, at det er det, de hedder. Og sådan der. Men så fik vi i hvert fald prøvet det. Og jeg synes, det var rigtig, rigtig sjovt. Og det er så fedt at sidde og nuller med. Man kan bruge flere timer på det, kan I nok se. Jeg brugte jo, kan jeg fortælle, 1 time og 13 minutter på det her. Så det var en lang proces at gå i gang med. Men det er jo bare, som sagt, at hoppe ud i tingene og prøve. Sammensæt det sådan, som du gerne vil have det. Og ja, hop ud i det. Det er mit eneste råd, jeg sådan rigtig har. Jeg synes jo, det er rigtig sjovt, at man kan sidde og lave sit eget pynt også. I stedet for, at man skal købe og købe og købe. Vi kan blive hurtigt fattige på den måde, eller på den bekostning. Så hvis du har noget perleværk derhjemme, eller nogle eyelets, eller sugerør, eller et katalog, eller whatsoever, så bare se her, så kan du sagtens lave nogle forskellige forskellige pynt. Og det er jo det, som jeg synes, der er så fedt ved den her verden her. Der er ikke noget, der er rigtigt. Der er ikke noget, der er forkert. Du kan lave det lige sådan, som du gerne selv vil have det. Bare så her. Ja. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Så til jer derude, hop ud i det og prøv jer frem. Og hvis der skulle være et eller andet problem undervejs, så skriv endelig til mig, så skal jeg nok prøve at hjælpe. Om ikke andet, så laver jeg lige en lille hjælpefilm til dig, hvis det er. Men prøv nu først, inden at du bare skriver, det kan jeg ikke finde ud af. Prøv det. Ikke? Og så vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med. Og til jer, der ikke abonnerer allerede, så lige nede under her, der kan du trykke på det, der hedder abonner. Det står med rødt. Og hvis du godt vil have en lille besked om, når jeg lægger noget op, jamen så er der en klokke lige ved siden af. Tryk på den, så kan du vælge nogle forskellige muligheder. Den øverste er den, hvor der er 2 streger henover. Den betyder, at du får en besked hver gang, jeg lægger noget op. Den næste, det er bare, at du følger mig. Og den sidste, der får du ikke rigtig noget med mig at gøre. Altså, du følger mig, men du får ikke noget. Som sådan. Så det er jo det. Men I må have en rigtig, rigtig dejlig dag. Og ja, tak fordi I kiggede med. Vi ses derude. Hej hej.